Hej YouTube, jeg hedder Røgster Christen, jeg er ny på YouTube, og ja, hurtigt start. Mit headset, det er Razer Naga P11, min mus er, hvad snakker om? Min mus er Razer Naga, og min headset er Turtle Beach P11. Jeg kommer ikke til at lægge gaming video ud her fra starten, fordi jeg er ny, jeg skal stadigvæk finde ud af, hvordan det fungerer. Jeg bliver 14 i morgen. Det bliver super godt. Jubi. Så man egentlig blevet lidt større. Sorry. Den her video kommer til at blive meget kort, for det er bare lige hurtigt. Og det er til oplysning sådan. Den er gået 3:15 om natten, så min mor ligger og sover. Det gør min far vel også. Nå, men jeg går på kostskole, så det kommer nok til at blive lidt svært med at lægge video ud, men jeg skal nok finde ud af det på en måde, ellers så kommer der bare til at gå under tid, men jeg lægger dem ud. Nå, jeg skal prøve at holde den her på under 2 minutter, så ja. I hvert fald, I kender det der med, at en YouTuber, han kalder sine subscribers noget bestemt, og sådan jeg hedder Røg Øster Christensen, så kommer I til at hedde Østers. Ja, og jeg vil koge jer. Okay, I kommer til at hedde Østers, og ja, nu skal jeg til at skynde mig, for videoen skal blive for lang her fra starten. Godt, men der kommer ikke til at komme noget gaming lige fra starten. Jeg tror det bare bliver noget med mig og nogle af mine venner. Mr. Deep of Death, hvis I kender ham. Det bliver okay, den benegale lille dreng på 12-13 år. Okay, ja, nu vil jeg gerne slutte videoen, så vi ses mine Østers. Jeg kommer til at koge jer en eller anden dag.